Ja. Det giver mig. Du er ligesom igen her. Og lige på den her kan du. Så var det lidt om. Og lige på den her. Få den bare ud i Texas. Jeg prøver at få det. Så må det give dig for. Og lige normalt hastighed på den her. Der er så stået ude tekster på, som jeg så. Ja. Den er også, ja. Det er langt lettere at se voice. Ja. Hvis vi skal demonstrere, at der er voice behavior, så er det sådan her. Jeg tror bare, det er fordi, den er på mørk, ikke? Ja. Så er det lukket dog. Er det mig? Kan du godt se? Men er det ikke også bedre? Nej, det er den samme 3D-effekt på. Kan vi lige prøve bare at køre lidt med det grå landskab? Ja. Fordi så kan vi kigge lidt. Altså, som vi har rundt i danske lige nu, er de ikke så bøjleragtige. Nej. Specielt ikke det, man ligger rundt omkring. Det sjove ved den her, det er jo at gøre sådan her. Og det går helt, hvis du klokker, og der er ikke sådan en, der lå der. Så kommer sådan nogle så små politifolk. Nothing to see here, giveaway. Skal vi ikke have en ordentlig blast der? Ja, men så skulle de starte forfra jo. Ja. Er du klar? Så kan vi lige få en form her. Nu er du klar til at lade op. Den er der. Men kan du ikke, Thies, hvis du hurtigt trykker F2, kommer du så ikke ned på siden af dragen? Det kan jeg gøre. Nå. Er du klar? Der er allerede. Der er en equilibrium. Er det fejl? Ja. Det var en lille en. Okay, det gjorde så ikke noget. Den gjorde noget. Kan vi gå ned på gadeplanen her? Kør lige under med. Nej, det skal jeg prøve. Det er derfor, vi skal starte lige foran. Det ser godt ud, det der. Ej, det er også meget, selvom de er så ekstremt simple, så føler man bare det synes på. Ja. For det er sjovt. Teksten er jo ikke engang på nu her, og der er stadig en rigtig fin dybde i. Prøv at se dem, der er ved at lade bioner, de er også. Ja, det er som om, at de er ved at rejse op, det der. Ja. Jeg skulle næsten tro, der var bonus. Prøv at bevæge den sådan rimelig frit sådan. Bare lige så vi kan se en bevægelse i din pind der. Ja, sådan er det cool. Der er egentlig ham. Cool nok, hvis han får bare hvor den lige i nakken, og så går det ind i ham. Ja. Me. Så hvor den bølge derude. Det er rigtig hyggeligt, det her. Jeg håber sgu, at de lige har en halv time ekstra ting. Ja. Kører rundt og vise dem, mand. Ej, jeg skulle godt fylde af det der bullet time her. Ja. Det giver det lykkende. Ja, det giver ikke meget. Hvad? Hvad skete der? Nej, jeg får ikke Nå. noget. Okay, den ikke. Er det noget clipping noget, eller hvad? Hold da kæft. Fuck, det kan ikke lide at gå igennem den der sky. Hvordan skal det der? I sanktion af klipping, der ligger 100 oven i hinanden, og de har... Ej, det er lidt for sygt. Det er fint. Det er jo ikke sygt nu. Hvor er det? Nej, det er jo overhovedet ikke, det er overhovedet ikke uafhængigt nu, når vi er over på klosteret, jo. Fordi der styrer vi selv tiden. Der tæller vi tiden op, hvad for en. Vi har pause noget, eller hvad? Ja, skal du mere så? Det er den eneste måde, Der er styr på styringen der. Det kræver så flere timers øvelse det der. Og, der er ingen partikler. Og så slå bare kan du slå stik ind? Ja. Kom der. Vi skal altså have en udbrændt af alle de der genvejstaster. Det er du lavet. Nå. Der er dokument på det. Hey Christian, kan du lige prøve at stille dig helt tæt på? Jeg har sådan en lille en. Er du sådan en lille en? Og skøde. Brænd ham. Ja. Hvad er den her feature for kamerasynet?
Jeg kan lige komme... Jeg kan komme ind. Ja. Sådan. Og se mere rav. Prøv lige at slå jorden fra, Tils. Jorden drejer. Sådan der. Får du en god skud herfra? Den er perfekt. Der er rødt rundt og pænt. Prøv at sætte den i gang igen. Så er det ligesom... Prøv lige at fyre en... Så forsvinder det. Men prøv at fyre en sådan en nummer 2 fireball af. Kom i så højs. En gang til. I dare you. One more time. Det er sådan, vi kan undervisningssoftware sådan her. Ja. Og lige den der med reset og så fireball. Ja, skal vi have hele turen? Ja. Så får man over, eller hvad? Ja. Men ikke på reset. Op! Nå, ja, op. Og hvad siger så? Så skal vi have en fireball. Men kan du ikke hurtigt trykke F2 eller hvad, den er, så du kommer tættere på? Fireball på min size. Ja, den får vi igen. Han tror da, Jeg vil ikke gå ind den der. Kast morgen ind i... Kast den ind i kampen. Ind i kampen, men. Sådan. Så blev der rødt en henad. Der. På slå jorden fra, Tils. Hvor er det mit over? Ja, det gør det. Ja, okay, jeg kan ikke komme til. Mine briller. Jeg kan ikke se uden mine briller. Det letter helt op med mine briller. Man kan bedst se med mine briller på. Nogle mennesker, de kan læse uden briller. Løs. Løs. Jeg er en fireball. Ja. Det er jo helt vildt i silhuet, det her. Du er helt genial i silhuet. Kun i silhuet. Ja. Kan du godt sætte ild så langt ud? Rammen den er mistet sin kraft et stykke væk, fordi den er så spredt. Nå. Det er en feature igen. Endnu en gang. Hvad gør du det? Men der er der ikke så mange... F12, F11, F12. Ja. Det er ikke langt med nu. Men det er stadigvæk fucked up. Ja. F12 plus.